Det lyder altså latterligt, men det er udstødningsrør. Det er så lort, det er. Det er sådan en skudder, det er skat. Ja, fordi før det var hurtigt at tage skudder. Nej, det var sgu hurtigt at tage en eller anden lille bitte pisbane, bare rykke fra den. Fiat 500. Kommer den her jo igen, skat? Ja, ja, så kommer jeg. Skat, for det er fedt. Bare ikke lade kønne det. Oh, shit, det var lige før, det er gået galt. Det er taget af. Skal jeg? Nej, jeg kører han ikke hurtigere før. Nå. Nej, har min bror? Nå. Prøv at se. Kommer der, kommer der. Skal der, det lyder altså godt. Hvordan går det lige for det gæt? Kagevand. Lavkage. Det lyder altså ikke særlig godt. Og Alex, det er sådan en helt vildt sikker bil i køkken. Det var kolde, altså. Ja. Det er kagemanden. Kagemanden. Hvad skal du sige? Sådan en Ford Kagemand. Ja. Lille Ford Kagemand, kører lige derovre. En lavkage. En Ford Kagemand. Du må hilse derhjemme, Christian. Hvad? Nej, det var til, det er, fordi jeg kender ham der. Jeg har været i familie med. Fordi hans onkel har kommet sammen med min mor. Ah, okay. Skal jeg... Jeg tror, det skulle være ham. Nej, nej. Jo, skal det tage. Ja, ja, ja. Sådan. Han kommer nu. Skal jeg få se kroppen? Nu kommer lavkagen. Der kommer lavkagen. Fuck, det er udstillet, hvor det lyder, altså, alvoren. Ja, ikke? Hold da, han er så sjov, der er griner. Ja. Der skal nok mindre til endnu. Den kan ikke krydse over 50. Ja. Der kommer kagemanden. For satan! Det er godt holdet! Årh, den der kage der. Jeg synes ikke femmeren den kører så hurtigt igen. Nej. Rykker den lige så pænt rundt i svinget. Mhm. Og fire. Den kunne altså godt have kørt lidt stærkere, men... Kommer kage med den, ikke? Kage der. Hva? Det lyder altså ikke særlig godt. Nu kommer lavkagen igen.